Hvad så der? Vi er taget til Ho, goddamn Ho, og vi skal sige undskyld til alle dem, der bor i Ho. Undskyld, Ho. Ja, hvad så? Undskyld. Hey, kan jeg få et ride? Hey, lige lidt. Så er det første hus her i byen. Hey, er der nogen hjemme? Jeg vil bare lige sige undskyld. Og den lille sover. Det må jeg sgu undskyld. Vi ses. Ha' det godt, mand. Hey. Hold kæft, den er ond, mand. Hvad sker der for dig? Undskyld, Ho. Undskyld, Ho. Hey, hvad så? Så tager vi det ind i Ho Kirke. Det er der, at hos det bliver begravet. Hey, hvad så? Jeg vil bare lige sige undskyld. Respekt. Og tak for fisse. Hey, hvad så? Så er vi røget ned for en H til et O, til et K, til et R, til et O, H, K. Og prøv lige at se, hvad der står på menuen. Fissebuffet, mand. Yes, måned, kom så, kom jo. Hey, hvad så? Er der fissebuffet herinde? Der står fissebuffet. Ja. Hvad så? Det lyder nice. Hvornår kommer damerne så at fyre op der? Er det nogle svedige koteletter, eller hvad? Jeg vil bare lige sige undskyld der. Undskyld, Ja, Ho. men det er i orden. Undskyld, Ho. Du må ikke filme ham, mand. Han er efterlyst. Ja, hvor kommer I Fra fra? fissefilet. Vi kommer fra... Hvor er du fra? Undskyld, Ho. Vi ses der. Fyr næs. Blød slante til folket. Hils dem. Hey, hvad så? Så rører vi herind. Hey, hvad så, Hos? Undskyld, Ho. Hvad sker der med jer, alle to? Hold kæft for I mange, mand. Er I alle sammen Hos? Hvad så, Hos? Hvad siger I til det, mand? Hvad sker der for jer? Skal I ud og bolle i stranden, eller hvad? Har I prøvet at være fulde? Jeg kan skaffe nogle breezers. Hvad så? Hey, de cykelmand er punkteret og dækkes ude med slangen. Og så glår osten, mand. Hvor er du fucked up? Hvad sker der med pøllegarnet, mand? Hey, undskyld, Ho. Vi ses! Vi ses, Ho! Undskyld, Ho. Hvad jeg troede, det skulle være os to. Undskyld, Ho. Jeg troede bare, det skulle være os to. Men der kommer der nogle fucking hos, mand, og vi er Ho. Ej, de ser rigtig gode ud. Så jeg lige skulle prøve at lave et bordtræk der. Hey, hvad så, Hos? Skal vi fyre den af? Vi kan lege værelse op på kronen der. Ho, Kro, hvad siger I til det? Hvad så, skal vi bolle, eller hvad? Nej. Hvad så, er det ikke Ho, det her, eller hvad? Hvad sker der for dig, mand? Undskyld! Hvad så, Hos? Hvad så, L til det O til det N-E? Jeg skal lige have en... Har du ingen vafler? T-I-R, tier. Kan jeg få en flaske gammel dansk? Hvad koster de her jordbærlyn? 3,5. Undskyld, Ho. Men jeg troede, det skulle være os to. Vi ses, Ho! Hvad? Hey, der er nogle fede tyskere. Hvad bliver der?